Så er vi tilbage i episode 2. Episode 2. Nej, episode 6. Fuck. Døde du ikke? Nej. Fuck. Fuck, det gik bare nok imod med det der diamond. Hvor fandt du diamonden? Men han tror, at der ligger en sten over. Hyder. Jeg fik det. Ja. Fik du en diamond? Jeg fik alt, hvad jeg havde. Jeg fik en diamond pickaxe. Og jeg fik alle 6 diamond. Oh yes. Yeah. Og vi skal få ham der til at... Nej! Hvem fjerner vandet? Han var lige med at dø af water damage. Pis, mand. Så jeg laver lige her. Ej, mand. Er deathmatch ikke startet? Deathmatch er startet. Nej, det er det ikke endnu. 1 minut til deathmatch. Jeg kan lave... har du lavet damage svær til mig? For jeg kan godt lave et. Hvor mange damage svær har du lavet? Har du lavet damage eller skal jeg? Jeg kan godt. Skal jeg eller har du et? Ja. Jamen jeg havde 2 diamond. Jeg skulle bare vide om du havde lavet et. Det har jeg. Må jeg så prøve det igen? Ja. Nej, det behøver jeg ikke. Du kan lave en diamond. Jeg har en diamond så. Hvor mange diamond har du tilbage? Så giv mig den lige igen. Lav noget armor til dig. Så er der måske nogen, der er venlige, når vi kommer op. Okay, vi laver en vej op nu. Nej, jeg vil have noget jern. Først noget mere jern. Nå, men jeg går op nu. Nej, vent nu mig nu. Okay, så kommer jeg ned igen. Det er så godt at sige, at du ikke har så godt arm. Fuck. Alle på vores hold har ikke en fucking skid. Der er ingen, der har noget armor. Okay, jeg slagter nogle dyr og kommer ned igen. Jo, jeg har en lille her. Ja, der er en, der har en iron chestplate. Fuck! Rødder, kom over, rødder, kom over. Så må du hellere komme ned igen. Hvem ved, der kom rødder? Jeg så nogen. Lige nu så er noober jeg. Jeg skifter bare. Fordi jeg så, de var på vej. Og en. Godt. Hej. Hej. Hej! Der kommer en på vores team. Nej. Vores team. Måske er en gut. Ja. Jeg mangler lige hen til ham. Hvor gik han med? Yes. Hvor er du? Spøs, har du mere mad? Ja, jeg havde jo meget med.
Giv mig lige lidt. Mamma. Nærmeste player. I can see nærmeste player. Okay, du er min vagt, og du sidder bare nærmeste player. Nærmeste player. Fuck, det er mørkt. Jeg har 3. Okay, så mørkt er det nu heller ikke for mig. Jeg har slet min lydstyrke helt op. Det har jeg også. Men alligevel så er det rimelig mørkt. Nej, det skal jeg sætte ikke pille ved. Så kommer jeg til at lave om på alle mine tester. String instinct. Nej, det skal jeg heller ikke lave om på. Jeg skal bare finde... Fuck, ultra på grøn. Er der en ultra på vores grøn? Nej, vi er hvid. Nej, vi er gul. Fuck, min gear-pickaxe går nok snart på et stykke også. Wow! Coming! Det kommer! Kom hen til mig, så skal jeg se til med langsomt ud. Men vi er sgu da næsten det samme. Hvor er de henne? Det kommer. Hvis vi skifter, så kan vi være newbie. Eller vi kan... Hvor er du? Hvor kommer de henne? Oppefra og ned. Det kommer. Bare løb. Vi går ned her. Hvorfor? Det står bare i bukse. Hvad skal det igen? Jeg har fundet jern. Der kommer sgu da ikke nogen. Jo. Jeg mangler en til ham. Jeg har et stort punkt i trykket lige nu. Jeg mangler en til ham. Jeg kan mærke, at det siger dunk. Det sagde ikke vores lige. Men hvor må vores borg være? Nej. Bare grav dig ned, han er fuld iron. Og hvad så? Jeg er død. Hvor sindssygt det der. 2 røde, der jagter en gul. Det. Har du været død en gang? Nej. Men når man har død med deathmatch, Nå ja. så er der permanent død. Se, der kunne I se endnu en kamp, hvor vi tabte. Fedt. Fucking bloody noobs. Hey, men der er nogen, der vil se os spille purple. Lol, han. Jeg tror lige, det var Janes bukser. Hvordan kunne han få Janes bukser? Jamen, det lignede bare. Ved du, Nå, men jeg siger farvel med ham her gutten. farvel. Sig farvel. Farvel. Hej.